er vi her endelig. Vi har været igennem en lang og tidskrævende proces. En af de store hurdler fra starten af, det var jo finansieringen af svømmehallen. Vi fandt ud af, at det var frygteligt dyrt at bygge svømmehaller. Men bare rolig, pengene er der. Vores entreprenører skal gerne være rolig. De skal bygge for os en moderne, lys og imødekommende svømmehal til os alle sammen. Den vil blandt andet indeholde et 25 meters bassin, et øvebassin, en 1 og 3 meters vippe, samt et 50 kvadratmeter stort varmvandsbassin, og det er der nogen af os, der ser frem til. Til sidst en stor tak til kommunalbestyrelsen, flere af jer her til stede i dag, for at tage beslutningen om at igangsætte det her store projekt. En stor tak til forvaltningen, som jo er tovholder det her projekt. De har knoklet for at få den her aftale i hus. Også tak til borgerne og brugergrupperne, som har været aktive og givet input til det her. Det er rent faktisk guld værd at have nogle borgere, som tager aktiv del i projekter som det her. Så skal vi se, om vi kan tage vores store håndværkere hen op på en enkelt spade, og så tage det første spade. Det er eksempelvis det. Det er også det. Så er der hul